Vi skal prøve at se lidt nærmere på eksponenter og logaritmer, og hvad man egentlig kan bruge dem til. Og lidt ligesom for at starte stille og roligt, så vil jeg prøve at lave en tabel, der viser en sammenhæng mellem en værdi af x og den her funktion 2 i x. Så hvis vi lige prøver at skrive nogle x-værdier op her, så har vi x lige minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3 og 4. Og så kan vi så prøve at fylde de tilsvarende ind, værdier ind her for 2 i x. Og hvis vi siger 2 opløftet i 0, det er det vi har her, så er det lige med 1, 2 i første, det er 2. Og så får vi 4, vi får 8 og 16 hernede. Og hvis vi går den anden vej, så får vi en halv, og vi får en fjerdedel. Så det der er kendetegnet ved, at når man går ned langs den her, så man går et helt skridt frem, det er, at man ganger med 2. Så det her, det er et eksempel på en eksponentfunktion, hvor vi har et tal opløftet i eksponenten x. Og prøver man at plotte den her, lad os lige se, om vi kan gøre det sådan nogenlunde heldigt herover. Så vil den gå igennem en værdi her på 1. Så lad os lige få sat nogle akser eller nogle punkter på her. Og hvis den går igennem 1 her, så vil den gå igennem en værdi på 2, når vi når ud til et punkt på 1. Og den går igennem en værdi på 4. Lige se om jeg kan få det med ind her. Og så vil den ellers gå igennem en værdi, der måske ligger helt heroppe. Så den kommer til at vokse ret kraftigt. Går vi den anden vej, så går den også igennem 0,0 og en halv og en fjerdedel. Og hvis vi så prøver at skitsere, hvordan kurven sådan cirka ser ud, så har vi, at den vokser stille og roligt til at starte med, og så går det ellers bare hurtigere og hurtigere opad. Sådan der. Der har vi så x ud af den her akse, og vi har 2x det her år. Man kan så også forestille sig, at man prøver at lave en funktion, der går den anden vej. Altså hvis vi nu har givet y-værdien, for eksempel en y-værdi på 4, og så prøver at gå ned og så vil aflæse, jamen hvad bliver den tilsvarende x-værdi hernede. Så vi starter med 4 her, og så finder vi ud af, jamen x skal så være 2 hernede. Den operation at gå tilbage, det er det, der svarer til at tage en logaritme. Så lad os prøve at se på logaritmefunktionen, hvor vi egentlig bare bytter om på de her ting. Og det er så totalslogaritmen, vi kommer til at se på her. Godt. Så der har vi nogle inputværdier. Dem kalder vi bare x. Det var den her en fjerdedel og en halv. 1, 2, 4, 8, 16 og så videre. Og så tager vi så totalslogaritmen her. For den værdi, der hører til. Og der synes jeg lige, skal prøve at fylde nogle af værdierne ud. Så hvad skal der stå på den her plads? Kan jeg skrive her. Hvad skal der stå på den her plads, kan jeg skrive i firkant hernede, og hvad skal der stå på pladsen her, ud fra 16, det kan jeg skrive her. Det får jeg lige et øjeblik til. Godt. Det vi egentlig går ind og skal svare på her, det er, vi vil prøve at hitte ud af, hvad er totalslogaritmen til 16. Vi tager lige eksempel i den her ord. Og når vi skal finde ud af, hvad det her er, så kan vi sige, at det bliver en eller anden værdi p. Og hvad er p så for noget? Jo, p skal opfylde det her, vi siger 2 opløftet p. Det er præcis det samme som 16, altså den værdi, vi vil tage logaritmen til. Og så kan vi ellers prøve forskellige værdier af p af og se, hvornår vi rammer rigtigt. Og
Hvis jeg nu prøver at sige 2 gange 2, så er vi 4. Gange 2, så er vi 8. Gange 2, så er vi 16. Så hvis vi ganger 2 sammen med sig selv 4 gange, så får vi 16. Altså må p have en værdi på 4. Så på den måde kan vi bestemme, hvad der skal stå i det her felt. Tilsvarende med 2, så skal vi se på 2 opløftet i den værdi, vi mangler, skal værdi 2. I det her tilfælde giver det så et 1-tal. Og her på samme vis når vi frem til minus 2. Og vi kan også prøve at egentlig bare udfylde den her række herop og se, jamen, hvad er det for nogle ting, der står imellem. Og det er bare de normale tal, vi har hernede. Så en logaritme finder ud af, hvor mange gange basen skal ganges med sig selv, for at give det resultat, der står herinde. Og så begynder vi at kursere lidt på nogle eksempler på, hvordan logaritmer kan bruges. Fordi, ja, lad os lige prøve at se på den her størrelse. Lad os bare blive totalslogaritmen til, ja, lad os bare sige 16. Og så plus. Så kan vi sige igen totalslogaritmen til 4, og så kan jeg prøve at hitte ud af, hvad det egentlig er. Og lad os prøve at se, om vi kan hive den her værdi ud fra tabellen fra før. Det burde vi lige præcis kunne se her. Totalslogaritmen til 16, det var 4. Totalslogaritmen til 4, det var 2. Så her har vi en værdi på 4. Herover har vi en værdi på 2. Og så er spørgsmålet så, hvad er det for en værdi, som har totalslogaritmen? Der er de her to ting lagt sammen. Så hvad er det for tal, der skal stå her, for at få det her regnestykke til at gå op? Det får jeg lige et øjeblik til. Godt. Først og fremmest så kan vi se, at de her to tal sammen, det skal give 6. Og det vil sige, at vi skal prøve at hitte ud af, hvad 2 i 6. det er lige med. Fordi det er det, der skal stå heroppe som svar. Og lad os prøve at se på det. 2 gange 2 gange 2 gange 2 gange 2 gange 2. Det var 2 i 6. Så kan vi parre dem op, så der er 4, der er 4, der er 4. Der skal gange sammen, så har vi 16. Vi skal gange med 4, det bliver 32, det bliver 64. Så den størrelse her, og det her op, det hører sammen. Og vi kan faktisk se, at der er et mønster i det, fordi 64, der står herover, det er præcis det samme som 16. gange med 4. Og det er ikke noget tilfælde, men det er noget af det, vi ser med de her logaritmer. Godt. Så er der en ting mere, jeg vil prøve at vise jer omkring logaritmer, og vi skal sådan lidt tilbage til den her skala fra før, hvor vi havde hvad totalslogaritmen til en eller anden tal var. X her. Og normalt så havde vi for eksempel minus 1, 0, 1 og 2 på den her liste. Og der kan vi lige skrive de tilhørende x-værdier op. Der var et tal her, vi havde 2, vi havde 4 og vi havde en halv. Sådan der. Men nu får jeg lyst til at hætte ud af, hvad står der her på den her plads, der svarer til værdien 0,5. Så, hvordan hulen kan vi finde ud af, hvad der skal stå her? Hvis vi lægger mærke til,
det der sker, når vi hopper hen ad trinet her, så ganger vi med 2. Når vi tager et hop frem fra en halv til 1, så ganger vi igen med 2 fra 1 til 2 og ganger med 2 fra 2 til 4. Så på den måde kommer vi derhen af. Men i det her tilfælde, så hopper vi altså ikke et helt skridt, så hopper vi et halvt skridt, og så hopper vi et halvt skridt igen. Så der skal vi have effekten af at hoppe 2 gange, skal være fra at gå fra 1, og så laver vi hoppet, lad os sige, at vi ganger med en eller anden værdi her, vi kalder k, så nåede vi herhen, og så ganger vi med k igen, for at komme videre til det næste skridt, og så skal det være lige 2. Og på den måde kan vi hitte ud af, hvad der skal stå hernede. Og løser vi den ligning her, så kan vi få isoleret k til at være kvadratroden af 2. Så det er den værdi, der skal være heroppe. Og på den måde kan man fylde mellemrummene ud mellem de forskellige trin. Og det er der heldigvis andre, der har gjort. Så det skal vi ikke sidde og gøre i hånden selv. Men på den her måde kan vi regne ud, hvad de for forskellige ting skal være. Og det sidste, jeg vil prøve at vise jer, det er, at man har mulighed for at skifte mellem forskellige baser af logaritmer. Jeg vil lige prøve at vise jer to forskellige logaritmer. Lad os prøve at tage 4-tals-logaritmen til x. Og så siger vi bare, at den er minus 1, 0, 1, 2 og 3. Og så skriver vi de tilsvarende x-værdier op. Den bliver så en fjerdedel. 1, 4, 16 og så nåede vi til 64. Men vi kan også prøve at sige, jamen hvad er 2-tals-logaritmen til x? Og lad os prøve at se, hvad det giver. I det her tilfælde, så har vi 1. Det går altid ud til 0. 2 skal ganges med sig selv 2 gange for at få 4. Så har vi et 2-tal. Og vi skal gange 2 med hinanden med sig selv 4 gange for at give 16. Og tilsvarende 6 gange for at give 64 og minus 2 gange her. Men har vi brugt den sidste mulighed her, jamen så ville vi også kunne få fyldt nogle værdier ind herop. For eksempel hvis der var 1, så skulle vi have en halv her. Men hvad svarer det til herop? Og for at kunne beregne nogle af de her ting, så kan det være godt at kunne skifte mellem forskellige baser af eksponent eller af logaritmefunktioner. Så lad os prøve at se på, hvis vi skal bestemme 4-tals-logaritmen af en halv, så kan vi bruge et trick, hvor vi skifter basen ud, fordi vi kan ikke helt håndtere, at der står et 4-tal her. Så vil vi hellere skifte til en ny base med logaritmen, så vi benytter 2-tals-logaritmen til den værdi, vi skal have bestemt herop. Og så deler vi med også 2-tals-logaritmen det samme. Altså vi skal bruge den samme base på den her side, og så skal jeg tage tallet herover 4, den gamle base, og tage logaritmen til her. Og det gode ved det her, det er, at vi kan gå op og finde ud af, hvad er 2-tals logaritmen til en halv. Der skulle have stået minus 1 heroppe, det var en fejl. Den er minus 1. Og hvad er 2-tals logaritmen til 4? Den kan vi også gå op og slå op. Den var 2. Så skal vi bestemme 4-tals logaritmen til en halv, så giver det minus en halv. Så på den måde kan man anvende, at man kan skifte mellem forskellige baser af logaritmer. Jeg håber, at det her giver sådan lidt indblik i, hvad man kan bruge logaritmer til, når man skal regne på dem. Og det kræver lidt øvelse sådan at blive helt god til det, men man giver det et forsøg.